Hej så alle sammen. Hjertelig velkommen til endnu et afsnit af Drengerøvskøkkenet. Vi er simpelthen for ude i køkken her. Hvad siger I så? Det der simpelthen sker, det er, at jeg kunne godt tænke mig at blive en bedre kok. Så derfor har jeg simpelthen allieret mig med den her dejlige fyr. Som jo er nok den bedste, tror jeg, jeg kender til at lave mad af mine kammerater. Du har det ude i køkken, og vi skal simpelthen lave en masse forskellige ting. Så har du faktisk også været med i Masterchef. Så man tænker, han må sgu kunne et eller andet med en kniv. Jeg har faktisk gjort det lidt anderledes, fordi normalt så ved jeg jo, hvad der skal laves. Men du har faktisk fundet alle de ting, vi skal lave i dag, og simpelthen har gjort dem klar. Og jeg aner faktisk ikke, hvad der ligger under klæderne her. 3, 2, 1, Og ikke mindst den her, ikke? Den skal vi jo næsten også lige afsløre. Så kommer den. Nå, kommer. Her i ligger der to pizzaboller. Har du selv lavet dem? Dem har jeg ikke selv lavet. Jeg har købt dem fra Frisk fra Frost. Simpelthen. Frisk fra Frost. Det er fra et italiensk firma, og det fungerer skide godt. Jeg ved jo, hvad du kan lide. Jeg kender dig godt efterhånden, og vi har været tilbragt mange timer, vi også været ude at spise sammen. Så jeg ved godt, hvad du kan lide. Jeg kender også din kanal osv. Og jeg ved jo, at du er jo en sandwichfyr. Jeg ved også, at du er en pizzafyr. Ja. Og jeg ved også, at du godt kan lide et godt stykke kød. Yes. Du kan også godt lide bacon. Yes. Så er der lige den her fætter her, som jeg godt ved, du ikke er. Men altså, det skal vi lige kigge lidt på, ikke? Men altså, vi skal simpelthen lave TikTok-hypen af alle i øjeblikket, som er jo den berømte pizzasandwich. Men alle propper jo et eller andet sådan pålæg i og så videre. Der tager vi den sådan lige et drengerøvsnyk op, så fylder vi den med et godt stykke kød her i form af short rib, som lige er krydret godt i går. Og i den her pizzasandwich, der skal vi jo altså have toppen af toppen. Vi skal nemlig have en bacon-løg-marmelade, kan man nærmest kalde det. Marmelade? Okay. Så vi tager bacon her, rigtig god kvalitetsbacon fra slagteren, som får lidt brun farin. Det får selvfølgelig masse løg, det får lidt hvidløg, det får altså, jeg ved sgu godt, at det er måske lige, altså det er der ingen af os, der kan lige rot, skulle jeg til at sige. Men whisky, en lille hættefuld af det, det giver bare sådan en rigtig god mandesmag. Ja, der er sindssygt, hvor vi... Så får det lidt sirup, og det får lidt eddike og lidt hygge og lidt blade. Ej, det var jo lige præcis det, jeg havde tænkt, vi skulle lave et eller andet, hvor man lige... Altså, jeg har jo sgu aldrig arbejdet med sådan noget her. Det er sgu ikke at lave nudler i hvert fald, kan jeg da se det. Så skal der lidt klassisk i, så laver vi en creme fraiche dressing med lidt purløg og sådan. Og så kommer der lidt frisk løg i og lidt bagt peberfrugt faktisk. Skal vi ikke bare komme i gang? Jo, lad os lige rektere os der, og så skal vi starte med at snitte noget grøntsagsværk. Ja. Det blev lige om, at det nok var godt lige at smide det her lækre over. Ja, altså det her stykke short ribs, jo, som er jo sådan spare ribs, altså bare fra en ko, hvor der er rigtig godt fedt indeni, så når det bliver tilberedt over lang tid med lav temperatur, så bliver det bare virkelig mørt. Til det har vi lavet en lille marinade her. Der har du snydt lidt hjemmefra. Der har vi snydt lidt hjemmefra, og det er altså bare, det er lidt østersovs, det er lidt sojasovs, det er lidt ketchup, det er lidt brun farin, det er lidt salt, det er lidt peber, og selvfølgelig en lille smule whisky, bare for ligesom at underbygge det hele. Og det får altså bare lige ud over her. Og kødet her er jo krydret inden, så i går, da jeg lavede det, fordi det har godt af at stå og trække, så har jeg kommet lidt timian på, jeg har kommet salt på, jeg har kommet en lille smule chiliflære på, og så har jeg ellers bare knuppet det godt ind, pakket det ind, og så har jeg taget det ud her til morges, og så har jeg kommet det i ovnen, altså 4 timer, 120 grader, og så har man altså det her, og det synes jeg, vi skal have over på grillen nu. Let's do it. Jamen, så prøver vi her. Okay. Jeg lægger den ind på midten der. Stille og roligt. Hvor lang tid skal det have sådan noget her? Ja, men nu får det lige lov til og sådan at få lidt god varme, så skruer vi helt ned, og så skal det have et kvarter 20 minutter. Det er bare lige så, det får den der sådan grillsmag, og det der bliver soppet ind, og det kan godt være, at vi lige halvvejs lige tager lidt mere marinade og smider henover. Og til det, så skal vi jo have den her løgmarmelade. Yes. Løg-bacon-marmelade er det i virkeligheden, ikke? Fandme lækkert, mand. Og til det har vi noget ret god bacon, jeg har købt. Der er 300 gram, som jeg har købt ved slagteren. Ja, der er jo flotte der, hva'? Der har vi flotte også. Så skal vi bruge noget løg. Ja. Skal vi bruge noget hvidløg. Yes. En lille smule chili. Nu synes jeg lige... Det er jo den milde. Altså, hvis du spørger Ronnie, så er det her jo bare en snackpeber.
Så jeg er jo bare, at det bare er lige lidt for stærk peber, så piver jeg jo. Men vi vil gerne lige have lidt varme. Det er ikke fordi, det skal være stærkt, det her. Det skal ikke dominere. Det skal overhovedet ikke dominere. Nej. Det skal bare lige sådan underbygge, at vi er altså er drenge, ikke? Nå, det Så er der lidt brun farin og lidt sødmelækkert der, ja. Og så har vi whiskyen der, og så har vi sådan noget her balsamico glaze. Prøv lige at stikke fingeren ned og så smag. Det er sådan helt sødmefyldt, men det har også en masse syre. Mm. Ja. Ja, det er lækkert. Og når det er sådan hele, alt det her det er sådan, omsvømmer hinanden, så bliver det bare sådan en lækker masse, man lige kan smøre på den her pizza sandwich. Ja, ja. Så hvis vi lige starter med at tænde bluset herovre. Yes. Så jeg kører noget bacon over nu her. Mens du chopper et løg, så står det nemlig og hygger sig. Hvad skal jeg? Nej. Du har den lille kniv, ligesom du har det lille spækbræt, fordi du ved, baby steps. Du har været med i Masterchefs. Hvad er du nået der sådan okay langt, og var der sådan okay med der? Det var i hvert fald sjovt at prøve, kan man sige, og jeg nåede da også at være med til lidt. Altså, den helt korte historie er, at jeg røg ud, fordi at jeg lavede et stykke torsk, og jeg lavede nogle stegte glaserede gulerødder, og så lavede jeg en sovs på det her. Det, der så sker, når Masterchef slukker kameraerne, det er, at der lige går 10 minutter, før man sådan skal præsentere sin mad, og den skal bedømmes. Og indtil da, der står min sovs i en kande, i et varmt sådan vandbad. Og, og når jeg så skal præsentere det, så hælder jeg egentlig bare sovsen over. Det der så er, fordi der er rigtig meget smør i, så skiller den sådan fra hinanden. Så jeg hælder nærmest bare smør ud. Og Jacob Milke, han sagde jo, som jo er en af dommerne, at havde jeg svunget rundt i den her, havde jeg fejret dem alle sammen i banen, og havde været sikkert videre. Men altså, de kan jo kun bedømme det, de ligesom har på tallerkenen. Ja, ja. Ej, hvor ærgerligt. Så det var min Masterchef skæbne. Så hvis du havde nailet den sov, så har du vundet det hele? Ingen ved det. Det havde jeg måske ikke, men så havde jeg i hvert fald kommet videre, og så kunne alt ske. Hvad siger du så, var? Det er nemlig rigtigt. Er det ikke flot? Og det behøver nemlig ikke at være så fint her. Ej, hvor spændende det her, altså. Kører vi... Lidt hvidløg her også. Jeg skruer lige lidt op på den her, så er det gang. Man kan bare fornemme fedten der er bare lækker. Ja, og vi river hvidløg, og det er egentlig mest for, at det bliver sådan helt fint. Det bliver sådan en stor, fed, lækker, greasy masse. Efter ser det lækkert ud, det her. Vi kan tage og snitte vores chili her. Jeg synes, vi skal tage en halv chili. Hvad er det med kerner og det hele? Ja, prøv at høre. Du halverer den, og så kan vi lige tage de værste. Så kører kokken der. Ja, så er den set færdig derovre nu. Bare... Pas nu på, fugle. Det gør kokken af det der. Gør så meget sådan noget. Det er drengerøv. Ja. Løgn er ved at være der, så vi kan komme baconen tilbage i. Yes. Kan komme chilien i også. Oh shit. Jeg hader det. Nu kommer vi whisky i. Og altså, hvad er mere drengerøv end at flambere? Yes, jeg glæder mig. Så hvis jeg nu kommer lidt whisky i. Lige siden jeg begyndte at være Gordon, så har jeg drømt om det her. Skal du have en slurk af det her? Nej, det skal jeg ikke. Sindssygt, mand. Så bliver det altså flamberet lækkert mad og her. Og kan du dufte det? Mm, dejlig whisky. Vi skal have lidt brun farin i. Vi tager lækkert. Det hele. Der er to spiseskefulde der. Og så rører vi lige det lidt rundt. Ja tak. Ej, det bliver godt det her. Du, prøv at høre. Du kan faktisk godt være min kokke, Leo. Ja. Du begynder allerede med ja tak. Og, ja, ja. Altså, det fungerer. Ja. Det her det er en lille smule ahornsirup, og det er også bare for, altså vi har jo masser af sukker nu, vi kommer også den her søde balsamico, men det er en sød ting det her, så det er for, at det hele det ligesom skal møde hinanden, så det kommer du også lige, hvad der svarer til en spiseskefuld lige. Og vi, altså, vi er jo drengerøv, så det er jo noget med cirka, præcis, det var lige meget din spiseskefuld. Jamen jeg er simpelthen, jeg er jo ikke, jeg har styr på det, ikke? Fuck, hvor ser det lækkert ud det her. Også god varme på her. Ja, og lige om lidt skruer vi ned, når det lige har mødt hinanden. Det får lige en lille smule salt. Tak. Bare en enkelt nibber. Ja, lige sådan tre, du ved, lige lidt mere også. Sådan der. Ja. Og så skal det selvfølgelig have lidt peber. Hvad far? Ja, der. Der.
Og så slutter vi lidt af med den her balsamico, som jo også er en sød ting. Hvor meget skal vi i den? Ja, men det er et godt squeeze. Sådan der. Ja, tak. Og det har altså både syre og det har sødme. Og når vi så når lidt længere i processen, I kan prøve at se, hvor dejligt og mørkt det er blevet. Ej, sindssygt ser det ud, mand. Så kan det... Okay. Der var kommet syren, ja. Og det kan være, at det skal have lidt mere syre, når vi er færdige. Skal vi smage nu? Nu smager vi lige. Ej. Men man kan virkelig se, hvordan det har den der karamelliserede... Det ser sindssygt ud. Altså, det er jo, igen, det er sødt, og det er det, fordi det er en sød ting. Men alligevel så kommer baconen også bare og laver lækkerier. Ja, man kan virkelig smage baconen og den der sådan runde umami-smag, som bacon jo har. Men man kan også fornemme løgene, som jo også bliver søde, når de bliver tilbage. Der er også lidt krasse i, ikke? Ja, den har bare lige den der varme der. Så er der peberfrugt nu. Hvad skal vi med den? Jamen, vi vil rigtig gerne have sådan det her bagte element. Du skal tænke på, nu laver vi noget, der passer rigtig godt med hinanden. Så vi har selve det her pizza sandwich. Vi har den her sådan virkelig mushy løgmarmelade. Mm. Vi har kød, som også er mørkt og virkelig sådan har fået en masse kraft og smag. Og til det vil vi gerne have lidt let og lidt sødme, udover at vi skal have friske løg i for at få den her sådan friskhed. Vi har også lidt friske tomater, vi gerne vil have i, fordi det giver også noget friskhed. Men vi vil gerne have endnu mere dybde. Og det gør vi simpelthen ved at brænde den her af. Og jeg mener brænde den af, så den skal være helt sort, den her. Så hvis du starter med den der, bare over på den åbne ild med den. Satan. Der er godt gang i, det ser jo forkert ud på alle måder. Mm. Men den er altså god nok. Vi vil gerne have, fordi det fremhæver den der sødme. Mm. Men det fremhæver også, altså vi får den der grillede smag, som det, vi jo rigtig gerne vil have. Jeg har faktisk godt set det nogle steder, der er nogen, der gør det. Ja, og tit kan man stå og få lov til at brænde peberfrugt af. Ja. Og så kunne spise den bagefter. Og så kunne spise den bagefter. Ja. Så er den jo godt brændt. Så er den godt brændt, og mens den stadigvæk er rygende varm, så tager vi bare lige og kommer den i en plastikpose her. Og så lukker vi bare den til med en knude. Og så kan man faktisk allerede se nu, at den begynder sådan at dampe. Og det er den damp, vi gerne vil have, fordi når noget damper, så bliver det også fugtigt. Og så kan vi nemlig pille den bagefter, så den lægger vi også bare herover. Hvad skal vi til nu? Ja, nu skal vi have lavet en dressing. Yes! Fordi at ingen sandwich uden en god dressing. Vi vil gerne lave en creme fraiche dressing. Det er sådan ret klassisk til de her sådan pizza ting, men det giver god mening, fordi det er sådan en dejlig, fed ting, men stadigvæk lidt frisk. Og til den vil vi gerne have, lidt revet hvidløg i, og vi vil gerne have helt finsnittet purløg. Og så kommer vi det op på sådan en flaske her bagefter, fordi så er det en rigtig drengerøg, vi lige kan sprøjte det ud i. Jeg kunne altså godt tænke mig en masse syre, ikke? Ja. Kan vi det? Altså jeg elsker sådan en rigtig god syrlig. Det man kan gøre er jo selvfølgelig at bruge noget frisk citron, frisk lime. Men man kan også bruge en god hvidvindsedike, og det har vi her. Det synes jeg, vi skal lege med. Så kan du tage purløg her. Og det er hjemmedyrket? Det er ikke hjemmedyrket. Oh. Det er direkte importeret fra Kenya. Det er ikke særlig drengerøvsagt, men det er sådan der. Så det vi gerne vil have, det er sådan noget her. Altså helt hernede. Flot, ikke? Nej. Nej. Så det der, det var det, jeg ligesom viste, at vi skulle, ikke? Det er det her, du er kommet frem til. Der er der momenter, men det er jo fordi, den er svær at holde helt stram, som man siger. Så til vores creme fraiche dressing, der skal vi selvfølgelig bruge creme fraiche, siger sig selv. Så vi bruger en hel bøtte her. Fordi det er sådan en, der er rigtig god til at gemme. Den kan bruges til alt muligt. Den kan også bruges ovenpå en almindelig pizza. Så kan jeg tage dit purløg og komme herop i. Garlic! Det river vi også bare fint, og det er også fordi, vi gider ikke have nogle store stykker. Jeg krydrer selvfølgelig med salt. Den skal selvfølgelig have peber. Så kører vi hvidløg op i. Og så kører vi faktisk mayo. Og ja, kunne man lave sin mayo selv? Ja, det kunne man godt. Er Hellmanns færdige mayo? Drengerøv? Ja, det er det nok. Så der får vi bare lige et squeeze ned, og det er egentlig bare for at gøre den sådan lidt mere mild og rund, hvis man kan sige det sådan, ikke? Og så var du en syredreng. Jeg er en rigtig syredreng. Så vi får bare lige det eddike der. For helvede, du sprøjter. Men jeg er drengerøg jo. Dejligt med syre. Skal jeg have mere salt? Ja.
også godt komme mere syre. Ja. Men ved du, hvorfor kokkene de smager med den anden side? Ja. Det er jo netop, fordi så er der to sider, ikke? Ja, det er skide smart. Så nu, i stedet for, vi dobbeltdipper jo ikke, så bruger det jo så den modsatte side, ikke? Så nu bruger jeg gaffelsiden, ikke? Ja, og nu bruger jeg den gode, ikke? Præcis. Ej, hvor er svilvede. Nu begynder vi at være der, ikke? Ja, tak. Ja, det er lækkert, det der. Mm. Det bliver noget værre gris, det her. Det skal være gris. Okay. Men altså, du er jo også... Jeg er kendt for at være en grismand og en fedtmand. Lidt ekstra gris end de fleste, vil jeg sige. Åh, kæft, hvor ser det godt ud. Det kommer altså til at sparke røv. Kan du forestille dig sådan en blød sandwich, pizza-sandwich-bolle, ikke? Så er den altså færdig her, klar til at i brug. Nu skal vi altså lige have vores sindssygt lækre kød af her. Øj, det er godt brændt fast. Hvor er det lækkert. Fuldt karamelliseret. Ja, det er der helt. Vi er jo rigtig langt nu. Vores kød er klar, vores dressing er klar, vores løg-bacon-marmelade er klar. Så nu mangler vi faktisk bare lidt friskt grønt, vi skal i. Tomat og rødløg. Det kunne i virkeligheden være hvad som helst. Kan man godt lide agurke, så kommer man med agurke i. Men vi skal lige have gjort den her fætter klar. Så hvis du åbner posen en gang. I kan se, den er godt fugt indeni. Så stiller du den egentlig bare op, fordi så kan du ligesom skrabe alt det sorte af. Det er godt det her jo. Ja. Oh, den er helt mød og lækker her. Så den er stadigvæk blød. Der er stadigvæk lidt crunchy. Og så får man lige den der sådan det brændte smag, hvis man kan sige det sådan, ikke? Simpelthen, hvor bliver det godt det her. Skærer vi dem bare ud nogle gode lige præcis striver her. Men til vores sådan pizza sandwich, der skal vi jo bruge en pizzadej. Og nu har jeg lige lagt den i lidt mel her, men så det vil man gerne lige børste væk, så nu har jeg fedtet den ind i mel. Så er det, man åbner den op her, og det gør man lige bare ved at presse ud af, og så kan man sådan strække og dreje. Og det er sådan, altså det skal man lige have prøvet nogle gange før. Stræk og drej. Det man gør, det er, at man har noget rigtig god olivenolie. Sådan en har jeg her. Ekstra jomfru olivenolie. Og det tager man altså bare og drøber på halvdelen her. Godt med olivenolie her. Og prøv at se, at jeg lader den ene halvdel være fri. Og så har vi lidt god parmesan. Og det river vi simpelthen bare henover her. På den fine side. Sådan et dejligt, godt lag her. Og du kan næsten forestille dig, hvad der sker, når det sådan kommer ind i pizzaovnen, når det smelter. Ja, det bliver frækt. Det bliver rigtig frækt. Sådan der. Og så gør man egentlig bare det, at man folder henover her. Så nu er den klar til at blive bagt. Og det gør vi jo her. Den er 400 grader varm nu. Og er faktisk klar. Så vi har jo kødet her. Kan du faktisk nu, fordi at kødet er så mørt, så kan du lige fjerne benene stille og roligt her. Får jeg lov til det? Det får du lov til. Vi prøver her. Hold da op. Stikke drengerøv. Ej, hvor godt, mand. Ej. Nå, vi skyder den her i pizzaovnen. Sådan der, ja. Og det her, der skal man altså holde øje med det. Ja. Fordi 400 grader, så går det rigtig stærkt. Så går det altså bare, det ser fandme godt ud. 400 grader, folk, hvis du... Au. Ja, man kan se allerede nu, den begynder at puffe op, ikke? Så. Ej. Hvad? Hvad siger I så, folkens? Præcis. Ej, hvis man lige sådan, du ved, man kan lige høre her, at den sådan er dejlig sprød, men man kan også fornemme, at den er... Så osten er derinde og... Ja, præcis. Pizzasandwich er klar, og det, der er hele humlen, det er jo, at man får den åbnet her igen. Så det gør man bare stille og roligt. Og så kan man her se... Fedt, mand. Fedt det er, ikke? Åh, det ser sygt ud, det der. Og nu vil man gerne, fordi den er virkelig varm nu, ikke? Men man vil jo godt lige åbne den op, så man kan... bare sådan er helt puffet op. Så det er jo den gode olivenolie, og så er der vores parmesanost. Mm. Så nu vil vi gerne have lidt af vores løgmarmelade i bunden. Ja, fordelt godt, ikke? Den kan vel godt klare en enkelt mere, ikke? Så skal vi jo have lidt af vores rucola i. Rucola. Så skal vi have lidt af vores kød i. Det er bare helt... Ja, det er næsten sådan noget pulled pork-agtigt. Ja. Hvor er det sindssygt, mand. Ej, hvor er det sindssygt, det kød her. Kan I fornemme det her, hvor totalt mørt og lækkert det er? Skål, drengøj. Ej, hvor
meget godt. Så skal vi have lidt, lidt peberfrugt i, lidt løg og lidt friske tomater i. Så har du lavet en dressing her, og der skal jo selvfølgelig også i, så at vi skammer os. Kan du fandme tro, jeg kan? Hvad siger du så, hva'? Drengerøv. Ja. Så skal vi jo selvfølgelig have lukket dyret. Fuck, hvor er den. Det er sindssygt, det her brød her. Hvor er du sindssygt en han? Hvad siger I så? Så kan vi jo lige lave den gode gamle, hvor vi lige viser snittet her, ikke? Money shot'et. Så Ej. Prøv lige at se det her. Prøv lige at se. Ej, hvor er det også flot, men vi har det helt mørke. Vores bacon løgmarmelade der, og så har vi kødet, og så stadig lige lidt grønt og lidt fint der. Åh, kæft, og så prøv lige at se, det ser jo sindssygt ud, det her. Ej, hold kæft, hvor ser det godt ud. Voldsomt. Men på den gode måde, er vi enige? Jo. Oh. Man virkelig smager den der løg, bacon marmelade, den der sådan bacon røde smag. Mm. Så har man kød, som er virkelig mørt. Man har al den her sødme, der er i den her marmelade. Og så har man dressing og det friske salat, der ligesom bryder det hele. Ja, det er jo sindssygt. Og specielt også lige, når det bliver lavet på sådan en god pizzaovn der, ikke? Så er det også bare lige niveauet op, ikke? Og den er sådan god og luftig, ikke? Ej, det her, det er den sygeste pizzasvand, hvis jeg nogensinde har smagt. Du har lavet den? Jeg har lavet den. Det er mig, der har lavet. Hold kæft, mand. Jamen altså, det er nok barn er sat højt i hvert fald, når Michael han er med her. Vi vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I gerne vil have mere med os, hvad vi skal lave og alt sådan noget, så kan det godt være, at vi laver en lille miniserie her, hvor vi laver et par afsnit herude i det her lækre udkøkken her. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej hej.